hedder Christine Tranberg og er sygeplejerske, og nu vil jeg vise jer, hvilke forholdsregler og retningslinjer der er for besøg på en isolationsstue. Der kræves ekstra forholdsregler, når en patient er isoleret, for at undgå smittespredning. Åh, Leif, hvordan har du det? Det er ikke særlig godt. Det er ikke så godt. Du ser også lidt bleg ud. De ekstra forholdsregler tages, hvis der er fare for smittespredning på hospitalet. Du har kvalme hele tiden. Der patienter, som vi oftest isolerer, har opkast eller diarré. Og ofte har de faktisk begge dele. Der er stor forskel på, når man kaster op derhjemme, og når man kaster op på et hospital. For på et hospital er der jo ret mange mennesker på ret lille plads, så der er risikoen for at smitte andre mennesker større. Der kan jo være patienter indlagt på sygehuset, der er svagere end dig, og som vil blive mere inficeret af sygdommen, end du bliver, og derfor få værre sygdomsforløb herinde på hospitalet, end de ellers ville have haft. Det er ikke nødvendigvis særlig farligt for dig. Altså, vi har jo behandlingsmuligheder på hospitalet til at behandle din sygdom, så det vil ikke være farligt for dig, men det kan sagtens være farligt for patienten ved siden af. Det er meget ensomt at ligge i isolation, da man vil være isoleret på en lukket stue, hvor døren hele tiden holdes lukket. Men for raske pårørende er det ikke farligt at komme på besøg, og det er faktisk vigtigt for patienterne at få kontakt med deres pårørende, da det er meget ensomt at ligge alene. Pårørende kan komme ind på stuen i sit eget tøj uden nogen forholdsregler. Men også som plejepersonale er nødt til at have kitler på og handsker på, og af og til har vi maske, og sjældent har vi visir på. Det er vi nødt til, fordi vi går videre til næste patient, men det skal pårørende ikke. Og diarré? Også det, ja. Isolerede patienter og pårørende har selv et stort ansvar for ikke at bringe smitten videre til andre. Det gøres nemt og er meget vigtigt. Man skal huske at vaske og afspritte hænder grundigt, når man er på afdelingen. Det er den måde, man bedst sikrer, at smitten ikke går videre til andre. Det allervigtigste, du selv kan gøre, er at huske at vaske dine hænder hyppigt, altså ofte, med både med sæbe og bagefter sprit dine hænder af. Og det er, at du smider dit skrald direkte i skraldespanden, og hvis du kaster op, at du kalder efter personalet, så dit opkast kan blive smidt ud på den rigtige måde. Jeg vil nu vise, hvordan man vasker sine hænder. Tænder for vandhanen. Sæbe på, og sæben skal smøres ud over det hele, mellem fingrene, tommelfingeren, ude i spidsen af fingrene og helt mellem fingrene. Og du har gjort det, skyller du sæben godt af. Så kan man sikre sig, at det hele er væk. Tag et par papirhåndklæde og lukker vandhanen, og så tørrer du dine hænder godt. Når de er tørre, tager du 2 pumper håndsprit. Det gnider du ind. Samme steder, godt og grundigt. Mellem fingrene, fingerspidserne. Og ved håndledene. Det er meget oftere, du skal vaske hænder her, end du vil gøre derhjemme. Her skal du vaske hænder, efter du har pusset næse, hver gang du har været på toilettet, og før efter du har spist. Du skal også vaske hænder, hvis du skal udenfor, eller hvis du skal til en undersøgelse. Så det bliver rigtig mange gange på en dag. Der er altid et skilt på døren, når stuen er isoleret, hvor der står, at man skal kontakte plejepersonalet og hvilke forholdsregler der er billedet af på skiltet. Når du er isoleret, kan du sagtens få besøg. Der er bare nogle forholdsregler, der skal holdes, og det informerer vi gerne om i plejepersonalet. Så inden man går ind på en stue, skal man altid have snakket med sygeplejersken eller assistenten på afdelingen. Når du er inde på en isolationsstue, skal du blive inde på isolationsstuen. Vi vil meget gerne for plejepersonale servere jeres kaffe, så ikke er det nødvendigt, at patienter og andre patienter bliver smittet. Men kan det være forbundet med fare at besøge en isoleret patient? Ofte er pårørende jo raske mennesker, så det er ikke farligt at komme og besøge nogen, der ligger på en isolationsstue. Og især hvis man tager sine forholdsregler, er der ikke særlig stor risiko for, at man bliver smittet. Når du har været inde på en isolationsstue og besøg en pårørende, så skal du vaske dine hænder og spritte dine hænder, og så skal du gå ud af afdelingen. Du må heller ikke gå ind på andre afdelinger bagefter. Du skal gå ud af hospitalet. Det er sjældent, at det er nødvendigt for pårørende at have udstyr på, når de går ind til en isolationspatient. Vi har udstyr på, fordi vi går videre fra patient til patient. Pårørende kan komme i det tøj, de ellers ville have gjort. De vigtigste forholdsregler, når du besøger en isoleret patient, er: husk at kontakte personalet før et besøg. Vask og afsprit hænderne grundigt og forlad hospitalet med det samme efter et besøg på en isolationsstue. Tak for din hjælp.